Det er jo minibiler. Ja. Altså jeg vil sige, det er biler til omkring 100.000, og som er økonomisk, som kører over 20 km på literne, som koster 290 kroner hver halvår i grøn afgift. Det er det folk de går efter. De går efter økonomiske biler, der kører langt frem. I say, oh, why does it feel so good to be there? Getting what I want, boy, why does that make you so mad?